Dygtig. Ja, jeg ved godt, det står lidt tæt. Ja, men det er jo fint. Så. Dietmar, snusbeholder. Snuse. Snuse. Ja da, fundet. Det var rigtigt. Fundet. Dygtig, Dietmar. Ja, det var godt. Den var lige der på fryseren, ikke også? Jo, det var rigtigt. Ja. Så, færdig. Ja. Hvor var den henne? Jeg så det ikke. Fundet. Ja, det var godt. Det er rigtigt. Ja. Kan du finde en mere? Ja, videre. Kom, videre. Kom, den har du fået før. Videre. Fundet. Dygtig, Dietmar. Ja, det var godt. Ja, det var godt. Se her. Ja. Der. Ja, det var godt. Kom. Ja. Dygtig. Ja. Fundet. Dygtig, Dietmar. Ja, det var godt. Du er dygtig. Du er dygtig. Lige der på snoren. Lige der på snoren. Dygtig. Ja, det var godt. Det var godt. Ja, så fint. Så fint. Fundet. Dygtig. Ja, det var godt i dag. Det var godt i dag. Det var det rigtigt. Det var det rigtige. Ja, det var rigtigt. Så fint, dreng. Ja, det var så fint. Kom. Kom, dreng. Kom. Ja. Ja. Dygtig. Ja, det var rigtigt. Det var snuse. Fundet. Det glæder mig næsten. Det var snuse. Fundet. Færdig. Snuse. Omkring. Det var faktisk rigtigt, det du gjorde. Der var det, ja. Det var godt. Du er dygtig. Du er dygtig. Ja, det var snuse. Fundet. Dygtig, Dietmar. Ja, det var godt. Ja, det var godt. Ja, det var godt. Fundet. Det var rigtigt, Dietmar. Det var rigtigt. Ja, det var rigtigt. Dygtig. Ja, så fint. Men du kunne ikke finde den. Nej, det er rigtigt. Den er gemt. Du holder. Fundet. Dygtig, Dietmar. Dygtig. Ja, det var kun den ene. Holder. Fundet. Ja, det var godt.
Kan du finde en mere? Ja, ja. Fundet. Hvor er den henne? Nej, jeg har ikke noget. Hvor er den henne? Skal du vise mig? Det er bare snuse. Ja, der er fundet. Det var godt. Ja, det var godt. Der var han der. Ja, men det var lidt susket. Var det ikke? Fundet.